Som skulle ud og have bajer. Ja. Din hammerkraft er næsten større end min. Det ser hun også i går. Okay, det er lidt mærkeligt, at du siger det der. Lidt. Det hammer. Der er bare 2 healers. Ja. Fuck, man. Jeg går damage, hvis du gør Okay. Ja, fair nok. Jeg vil gerne øve mig i heal. Ja. Det kommer nice, hvis du gør det. Jeg skal have en bot til det her spil. Ja, det går fucking nice. Var det X-Machina, du sagde, den hed, den der, Niklas? Ja. Nu har jeg set, hvad har jeg fundet den her? Så Bright Wings level 10 skal nice ud. Nej. Godt. Er det ikke det, du har på? Nej, det er... Jeg har købt det her for min mors penge. Jeg har købt det her, da det var på tilbud. Jeg synes, det er det fedeste skin, der er. Jeg ved ikke, det der lortemusik, når du skal have noget andet. Jeg sad lige og hørte grammatik, mand. Så I burde høre grammatik. Nej, det skal bare da være. Fucking homo. Grammatik. Prøv at høre. Elektro, fusions, jazz. Stefan han er stream. Nej. Sorry, hello viewers. I'm Niklas from Denmark. Det er humor. Det var sjov. Vil du gå midt mig, Simon? Eller Hammer? Nej, Hammer går på. Jeg går midt, du går på. Nej? Ja. Så er vi 3 bund. Nå, men så går top. Sorry. Ja. Jeg var ikke lige opmærksom på noget som helst. Top. Nå. Top. Du kan da ikke clear midt alene. Hvor er det Niklas? I don't give a fuck. Jeg kan dø alene her, mand. Seratul og Lily er med. Jeg skal lige se sit Lulu. Det er noget helt andet. Hello. I come from Denmark. Hello. Please subscribe to my friend's channel. Everyone. Hello. Hello. I come from Thailand. Så vidt. Come a long way. Long time, man. Jeg kan lige skrive ikke mere, mand. Tak. Hvor er det skidt, mand. Lol. Kommer Top Seratul, kommer top Seratul, kommer top. Na. Wow. Så er der mor. Let's stun. Nej, jeg sagde wow. Mor! De får budt. Vi skal have top. Jeg kan ikke komme til at tage den der. Jeg kan ikke få midt alligevel. Let's go, Stefan. Oh nej, we are getting fucked. Oh no. Den der bot. Han kan ikke nå at rykke sig sådan der. Oh shit. Et ser med. Han løber, han står for på at tage den, der var 2 minutter siden eller ikke. Nej, det er ikke noget. Money der mana. Det er lyst. Skal jeg bestå her? Lag. Nå. Hvor meget kan du, Niklas? Hvad kan du, mand? Tobias, jeg mister den nu. Ja, kommer. Det er så meget jeg kan. Det var nok. Ej, sut min snabelag. Body dot længere lave. Jeg har størst shit på dig. Kom så. Ja. Der er ikke noget. Kom tilbage med det. Ja, Simon, så kan du også få lidt heal. Der er noget af det, jeg kaster magi på. Det var okay. Så er alt for tæt på det der. Fuck, det ser jeg her. Den er rigtig bag det her. Der er også ham den anden. Eller. Jeg får bund nu. Ja, så jeg skal bare væk herfra. Se, vend lidt ind.
Okay. Og de er 3 her nu. Det er på i top. Ja, gør vi. Okay, væk. Lille kommer også. Skal lige noget. Lille Kom her, stå ved mig. Okay, det er vildt. Zeratul er usynlig, skulle jeg til at sige. Nej. Ja. Så fik de bund, men vi fik til. Sådan der, mand. Vi har GG. Hey, ham Så kan jeg kommer her. Jeg er 2 midt. User talent. Vi kommer 2 herop. Jeg er på vej op til. 3. Jeg kommer. Bare fight. Lad os bare tage det i sengen. Body black, bitch. Nej. Nice. Ja. Det var også det, de sad og råbte. Han er sikkert bare så skræd. Ah! Ryk jo. Han er sikkert råbt mor. Det er vise jer, det. Han er en fed tart, ham der vores tank. Ja, der er ikke så god. Og jeg er så dårlig eller ikke. Lad os lige lukke lille herovre. Ja, min bruiser camp fik en tommer. De er så dumme, mand. Må du se? Ja, godt sådan der. Bare keep going. Så gør jeg næste skræmmer de det væk. Han brugte sit lort på det der. Vi har dragen nu. No. De tager den. No, Tobias. Let's go in. Ja, han gik selv ud af den. Kom så, Simon. Det skal være hurtigt nu, hvis vi gerne vil have den. Det skal være virkelig hurtigt. Jeg dør nu. Jeg bliver så løbet ud af den. Jeg kan nok engang. Så er det. Er det ikke? Vi er nået for den. Og Simon, det er derfor jeg ikke har et mount, fordi jeg kan teleportere mig så Ja. meget. Det var også nice. Det er, sådan, det er pænt farligt, men... De kommer bagfra nu. Ja. Ja, de laver en... okay. Kan du få det? Nej! Nej! Hvad er det fucking forkerte ulti? Løs, mand. Det er Ja. fucking belastende. Kom væk. Færdig, Simon. Jeg er så færdig her. No. Ej, lad være. I skal ikke gå ind for at hjælpe ham. Jeg kunne ikke komme ud. De bodyblokker mig. Ja, Har vi noget camp, vi kan tage eller sådan noget? på mappen. Hvor er det hen? Nede her, ja. Ej, mand. Gå ind på Google. Maps. Altså Google Maps eller søge map? Nu ved jeg det ikke. Står det ikke. Na. Jamen jo, så er der tul. Zeratul. Stun ham. Servitude. Jeg har lige stående arm før, den gik på. Ja, så er der været nu. Der er allerede mange. Jeg troede bare, du havde. Okay, Stefan kommer. Go, Stefan. Der er ikke en ball. Kæmpe Der er ham der. Ja, Kaltas. What the fuck? Åh, Hvad skete der der? Ikke så meget. Gilder han ikke lige fucking meget? Nej. Det kan du fucking ikke mene. Det gjorde han ikke. Nej, det var bare mig, der kom til at... Ud igen. ej, jeg skal bruge det her. Okay, jeg stunner. Kom tilbage. Jeg tror, vi bare skal back off. De er simpelthen ved at dø. Ja, det er vi også, og jeg har ikke noget med dig.
Jeg kan næsten heller ikke mere. Skal lige tilbage, når man er. Ja. Virkelig lille. Få ham herhen, hvis der. Go. Ja, ærgerligt. Sådan der, fuck det. Jeg har ingen mana, jeg kunne video. Ja, bare stille og roligt. Jeg er ikke travlt, så længe de angriber også, så angriber de ikke den ikke har mere. Fuck, jeg... Tanken og Kelta stod bare og slog på mig. Så er der. Ja, vi står nede og sådan. Jeg har ingen mana. Stefan, kom væk. Og det er nice, man kan stå og heal med efter. Jeg bliver sådan nødt til back helt, her kan jeg se. Og derfor er det nemt ikke noget problem, at du dør. Ja, det er faktisk ret nok. Altså, Man kan lige være med i det sidste fight, kan man lige være med i. Det er den godt. Jeg kommer midt igen. Jeg har fuld mana, så vi kan gå, hvis der. Du kan også lige tage den der. Chance. Hvor er de cheat hen? Ja. Hvor er de cheat hen? Det er ikke cheat. Han har brugt det. Jeg kan kun bruge det på 2 gange. Shit. Kan du clear bot, Tobias? Nej. Jeg gør det. Det er nice, man kan lave sådan her. Hvad? Man kan rykke rundt på sådan en se. Shit, nigga. Det er bare rimelig smart. Så bliver jeg slået om at løbe for langt væk, så kan vi bare tage bot hernede.
De pusher for vildt top. Ja, de tager top. Vi kan optage det top så. Ja, man kan tage den lige. Rider, 21. Jeg skal lige hjælpe, eller det ved jeg ikke, om jeg skal. Jeg er på vej. Kan du holde ham ud i 5 sekunder, så fight ham? Ja, det Smutter, de smutter. Det er nok fordi vi gerne vil have drag. Vi kan optage top. Får I smække dernede? Vi får top. Ah fuck, der er hammer her. Vi kan ikke rigtig gøre noget ved dem. I but, gå, push toppen. Få toppen, fordi de kommer mange herned. Ja. Niklas, stak du af? Nej. Ja, det er bare noget i midt. Vi taber bunden nu. Kale. Jeg dør. Sergeant Hammer, din fede nuke, mand. Han kan interrupte det der ult, men nej. Lad os endelig lade være med det. Vi kan godt bruge en hjælp bot. Steffen Hops. Er du klar med Steffen Hops der? Ja, det er bare lige. Sertulas. Så tager Zeratul. Så går I på Zeratul. Ja. I går all steep. Kom lige her bare. Der er i gang. Okay, bakken bop mig. Ah. Tak for hjælp. Ja, jeg ved ikke hvorfor jeg gjorde det, det var en rimelig dumt. Gutter, vi skal i stedet for at fight så meget for den der, vi er nødt til at gøre den her. Kom så. Jeg kunne egentlig godt have fået Zeratul der. Okay. Så jeg havde brugt min poison. Jeg er på dig om et sekund, stikker. De er 2 stræk her, tror jeg. Hvorfor vandt vi ikke den der? Du kunne ikke dræbe tanken. Lille hilde for meget. Ja. Vi taber på, at de får lov til at pushe den sådan der. Yep. Åh. Moxie. Vi skal ind og have med. Ja. Trouble her. Nice save, dude. Heal mig, kom ind og heal mig. Ja, nice. Tobias, du bliver nødt til at komme med rundt også. Ja. Jeg var lige færdig med... Du har stået top i en evighed. Jeg ved godt, du har defendet den fint, men de har pushet midt og bund nu. Det er fucking godt. Hvad? Midt er fucking godt, når jeg kommer ned nu på den. Så vi kan dræbe dem. Vi har ikke noget damage. Har vi, hvis vi kommer derned. Så.
Ja, jeg er fandme også træt, man. Jeg kommer bot, så begynder at fight. Og vi kan få et eller andet stun på et eller andet, kan vi nok ikke. Jeg skal bruge noget hjælp. Jeg har... Ja. Nice. Nice top kill. Så 2 døde, så overtager vi lortet. Ja, op og tage en eller anden til midt. Eller top hedder. Jeg løber top også. Kan ikke godt. Se jeg her. Kæler er uden mana. Jeg er klar til at tage midt nu. Jeg har den. Jeg pusher top, hvis du har dragen. Jeg har den. En eller anden tank det der. Eller dobbelt. Jeg har fucking dobbelt stun. Det er for sindssygt. Hvis jeg har noget med dig. Kom tilbage så kom tilbage. Lige til så må jeg godt tilbage. Øj! Ja, bag. Vi kommer bagfra. Og det er ham der tanken vi skal på. Det er ham der damagen. Ja. Så løber I modsat vej. Bare lige væk, sagt det. Hygge, Kunne du nu? Nej, bare kom lidt. Ej, fuck. Jeg fik ham. Healer dig, dude. Ja, gør det. Spam humor. Fuck no more. Hvad? Jeg rester mig selv. Sindssygt. Det er vildt. Det er fordi du har Blood Dimension. Det er vildt. Hvor lang tid er der cooldown på det? Okay, 160. Hvem blinker hernede? Gør jeg. Vi skal clear minions. Hvad laver Stefan? Han har pushet top et stykke tid. Jeg har clearet alt top. Vi skal have noget til at push med bund for os. Den camp dernede for eksempel eller sådan noget. Så kan vi lige nå at tage, kan vi ikke? Ja. En, der kan snige sig top. Stefan måske? Kale er der. En eller anden DPS
Flyvemagi er nice. Eller talent. Talent. Sådan. Gør du det? Ja, god. Nice healing, man. Vi har fucking meget healing. Ja, det var rigtig godt.